kok og kok imellem. Det sidste, jeg plejer at spørge om, det er, heldigvis i Danmark i vore dage, og også rigtig mange andre steder i verden, der har kokke en stor stemme. Folk hører på, hvad kokkene siger. Folk synes, at kokkene er interessante. Hvis du skulle sige et eller andet, hvis du skulle bruge din stemme til at få noget vigtigt frem, altså som du gerne vil have, at folk skulle huske dig for, hvad skulle det så være? Men det er godt, du siger det, Thomas, fordi det jeg vil gerne, og det skal vi bruge alle sammen vores stemme, fordi vi skal være enige. Det er lidt som verden er... Nej, jeg ved, hvad du vil sige nu. Jeg ved, hvad du vil verden sige. Verden er en stor køkken. Verden er en stor køkken, og vi skal stå fælles om det. Det er ligesom, når man spiller fodbold. Man skal ikke have kun en, der spiller godt. Det er hele team, der skal spille godt. Men vi er nødt til at passe på vores natur. Vi er nødt til at passe på, hvad vi spiser. Vi er nødt til at... Der bliver så mange... Det er nødvendigt at nævne det. Men der bliver så mange ting, der bliver dyrket forkert. Fordi vi sætter ikke pris nok på den kvalitet, vi er nødt til at have. Til at være så godt om nat først, men også til at være sikre, at man kan lære en god menu, eller man kan sætte dejlig mad på tallerkenen. Så også vi, i fremtiden. I fremtiden, ja. Så vi er nødt til at bruge vores stemme til at sørge for regering. Specielt i Danmark, det er lidt nemt, fordi man kan nemme tale til ministre i Danmark og fødevareministre og alt det. Men vi er nødt til at fortælle dem, og vi har snakket om mange gange, vi skal have flere muslinger, vi skal have flere områder rundt omkring Danmark, der skal beskytte. Man skal ikke kun beskytte land, den faste land. Man skal også beskytte, at man skal lære nogle regler, fordi man kan ikke bare svinde, fordi man har penge. Nej, og så skal tingene koste det, de skal koste. Det skal koste, hvad det koster. Og mennesker skal lære at spise en rigtig kylling, og ikke en papkylling. Og så skal de lære at betale for den? De skal betale for det, fordi råvarer kommer ikke til at blive billige i fremtiden. Tværimod, det kommer til at blive dyr og dyr. Og det, hvis I har set den fantastiske film, Sorte Sol, Sol Noir, det er en film, der er 35 år gammel. Det er en god film, der fortæller faktisk, hvordan fremtiden ser ud en lille bitte smule. Og de rige ville have nogle pengeboks til at sætte deres oksemørbrød i Buffy eller deres ribeye. Ja. Den vil jeg se, Francis. Tusind tak, fordi du kom. Det har været fantastisk at have dig med. Jeg håber, alle I lytter derude er lige så glade for det her, den her episode, som jeg har været. Og så skal jeg da lige huske også at sige tusind tak til GastroTools, som jo har været søde og sponsoreret det her, den her episode. Og er et firma, som løber en masse rare ting til folk, der godt kan lide at lave mad. Så tusind tak til jer, og tusind tak til Francis. Men det er rigtigt, man kan sige tak også til GastroTool, fordi alligevel, de tager det op som en stemme, og det er en kæmpe stemme alligevel. Det kommer til at hjælpe også på en eller anden måde hele proces. Hey? Fik I den med, GastroTool? Tusind tak for det. Man skal ikke finde nogen. Alle kan bruge til noget. Det er det. Tak for i dag.